Agnete og Marlenes genteknologiske projekt. Vores plan er at lave en selvlysende plante. Vi tager det selvlysende gen, GFP, grønt fluorescerende protein, fra vandmanden og sætter den over i en kødædende plante ved navn kandebæger. Det har vi tænkt os at gøre ved, at vi tager DNA'et fra kandebægeren og fjerner den del, som gør, at den ikke er selvlysende, og indsætter det DNA fra den fremmede organisme, i dette tilfælde vandmanden, og indsætter det der, som et nyt gen. Hvorfor vi vil gøre det? Det er fordi vi synes det er en god idé, fordi insekter bliver tiltrukket af den selvlysende farve, fordi de bliver tiltrukket af lys, og på den måde vil kandebæren komme til at spise mange flere fluer og insekter, og vi vil slippe for dem i vores stuer og soveværelser, og man kan på samme måde bruge dem lidt som en dørlampe, ligesom da man var lille.